Måske føler du som forælder, at du har tabt kampen om dine børns opmærksomhed til tech-giganterne. Til Snapchat, TikTok, Instagram, alle de blinkende skærme, som dine børn hellere vil bruge tid på, end at sidde og snakke med dig om, hvordan det egentlig går i deres liv. Vi har mere travlt, end vi nogensinde har før, og der er en masse krav, og vi slapper af, når vi tager telefonen frem. Den måde, vi har skrevet bogen på, henvender sig jo til den moderne familie. Derfor er bogen indrettet på den måde, at man med få familiemøder over 4 uger får skræddersyet et forløb, så at man arbejder med den her proces på en måde, hvor du bliver bevidst om problemet, du lærer at arbejde med problemet, skabe nogle gode vaner og endelig fastholde de gode vaner. Det kræver faktisk ikke særlig meget. Vi har testet det af på rigtig mange familier, og indsatsen er faktisk virkelig effektiv, hvis man bare har lyst til at gå i gang med projektet.